Jeg voksede op med en bedstefar, som havde en utrolig teknisk snille. Han var et enormt stort forbillede for hele tiden at tænke nyt for mig. Og han var en klar kilde til den skabertrang, jeg har i dag i forhold til at lave tingene på en anderledes måde. Industriteknikeren i dag er på ingen måde, hvad maskinarbejderen var i gamle dage. Og industriteknikeren om 5 år, tror jeg heller ikke, der ligner den industriteknikeruddannelse, jeg tager i dag. Der sker hele tiden nye måder at arbejde med maskinerne på. Det er ikke ligegyldigt, om jeg er kommet på arbejde eller ej. Det betyder noget. Det produkt, jeg leverer, det gør en forskel for andre menneskers arbejdsdag. Det er det, der giver mig drivet til at ikke nok med bare komme på arbejde hver dag, men også at være bedre på arbejde i dag, end jeg var i går. Det sammenhold, det giver, at vi alle sammen hjælper hinanden med at blive bedre. Det gør, at man tør at bringe sig selv lidt ud af sin komfortzone, når man står og skal lave et nyt arbejde. Når man får den fornemmelse af, at det her det er faktisk noget, jeg er god til, så bliver man også sulten efter at få mere ansvar og blive stillet i situationer, hvor du selv bliver presset. Det kan være, at du lige pludselig kan få en opgave fra en designer, hvor der ikke er nogen arbejdstegning på. Du får måske nogle streger på en serviet, eller du får en idé om, hvad noget skal være. Det her kunne jeg godt tænke mig skulle se sådan ud. Kan du ikke lige prøve at lave det? At du ved, at det, du har været med til at lave der, det er et samarbejde mellem dig og designeren. Men det er dit præg, der er blevet sat på det fjernsyn, der står til 50-60.000 kroner i sætning. Det er en enorm fed fornemmelse at være med til.